Ja, hej. Jeg hedder Jimmy Sell. Jeg er handelschef på den danske ambassade i Korea. Jeg har været i Korea 3 år og har været en del andre steder i verden, både i Sydafrika, Indonesien og New Zealand. Men jeg synes selvfølgelig, at Korea er det bedste sted. Ja, for os har det virkelig været vigtigt at fange sådan det danske design. At vi har et stort åbent vindue, det ligger tæt på naturen, det ligger sådan basalt set inde i bjerget. Så sådan dansk arkitektur, typisk set luftigt, masser af fokus på design. Sådan helt i tråd med både med den arv, vi har fra Jacobsen og Bjarke Ingels, der ligesom gør, at vi har en dansk oplevelse i Korea. Jeg tror, hygge, det er der, hvor tiden står stille, hvor du har det der lille øjeblik sammen med din familie og dine venner. Du ligger på sofaen, og hele verden bare føles rar og god. Måske regner det udenfor, måske får man lige et glas vin og oplever den der varme mellem de folk, man er sammen med. For mig, det er sådan et godt udtryk på dansk hygge, som kan opleves alle steder i verden.